Jeg er med som din ledsager, men jeg vil ikke have kjole og barbere ben, det ved du godt, Morten. Jamen, det er jo dig, jeg spørger. Jeg ved godt, det er svært for dig. Pludselig er der en version på nettet nu, som man siger måske er kommet fra forsvaret. Er den det? Hej. Nogle gange kan man måske godt savne det der med bare være sig selv for sine venner, eller være der for dem, og måske spekulere mindre på, hvad en hel masse andre mennesker måtte mene om det. Vi bliver mindet om, at den opgave, I bliver pålagt, den bliver ikke løst uden omkostninger. Hvis ikke man kan græde over et unge menneske, der er dødt, hvornår kan man så græde? Det var en hård uge for min tøs og mig selv.